Det er vigtigt, at man ligesom fanger essensen af sin egen person i sådan en profil, så man ikke spilder sin egen tid af andres. Så man skal skrive kort og præcist. Så tror jeg, den er der. Jeg er model med sidevogn, det er Benjamin selvfølgelig. Altså, høj, slank, forføriske øjne. Yndlingstøj, lakkerleder. Idol min mor, det tænder jeg på. Jeg leder dels efter et dejligt skønt forhold og en ny far til Benjamin. Og så er det vigtigt, at man er målrettet og præcis, seriøs i sin søgning. Så den her profil skal bare direkte ind på indgangsknalder.dk. Jeg bliver afvist fra hot persons, eller hot people. Eller hedder det hotmail? Tanja og Jannik har holdt etårsdag, og Jannik har flottet sig og inviteret Tanja ud. Jannik han havde flottet sig og inviteret mig ud. Og så tog vi et billede for ligesom at gemme den der specielle dag. Det er ligesom noget specielt at dele sådan et øjeblik over en middag, hvor man bare sådan kan sidde og nyde nærheden og kigge hinanden dybt i øjnene, så man ikke får gjort det i hverdagen. Ja, så havde Bilkas Bistro også lige et menutilbud, så det var lige 2 fugle med et smæk. Nadja har været på date med bodybuilderen John. Vil du med? Det tager bare lige 2 minutter. Og først og fremmest tror jeg, det var hans intelligens, jeg faldt for. Han er meget klog. Men han kunne ikke komme til middag og spise, fordi han fik først meget sin fri som centervagt, så må vi bare nøjes med at bolle. Kom her. Det var højst et par timer. Så ja. Så er du der. Så lille skat. Kom ind.